For nogle er et hjem ikke meget mere end 4 vægge og et tag. Et sted, hvor de kan få ly og varme og opbevare deres personlige ejendele. For andre er det en statement om deres livsstil. De vil være en del af den kreative proces. De vil have fingrene i mørtlen, så at sige. Men spørgsmålet er, kan man lave en statement ud af et standard typehus på en bar mark i Solrød? Det har altid været attraktivt at bo ved vandet, og det har man kunne se på priserne på fast ejendom. Selvom den danske hovedstad er rig på kystlinje, så er specielt kystnære områder nord for København blevet nærmest utilgængelige for folk med almindelige indkomster. Derfor har flere og flere fået øjnene op for området langs Køge Bugt. Blandt andre Malene og Torben Jeppesen, et ungt par, der har solgt deres hus i Hillerød og nu vil bygge selv i Trylleskovskvarteret i Solrød Strand. I Solrød Kommune er der nemlig stadig byggegrunde at få forholdsvis tæt på vandet og til en overkommelig pris. Og her vil Malene og Torben gå i gang med at skabe et nyt hjem til sig selv og deres 2 døtre, Victoria og Sofia. Men for Malene betyder valget af Solrød også en slags vende tilbage til rødderne. Jeg er vokset op hernede, og vi er begge 2 rigtig glade for stranden. Det har vi savnet lidt i Hillerød. Det bruger vi rigtig meget. Hvorfor har I valgt Solrød? Jamen det kunne lige så godt have været Karlslund eller Greve på den strækning, så længe at det var tæt på og ikke på den anden side af Hundi, Men det er jo så også her, at byggegrunden var. Malene og Torben har udset sig et stykke jord på Karlstrup Mose Allé til deres nye hjem. Men hvad er det, der trækker ved at bygge selv? For mit vedkommende har det været også at sætte sit eget præg, selv definere, hvor stikkontakten skulle sidde og hvor en væggen skulle stå osv. Det er for mig en stor ting. Hvad er det så, I gerne vil bygge? Det jeg vil bygge, det er nok det ideelle familiehus. Altså hvor der er taget højde for vores behov og vores ønsker her nu, ud fra familie med 2 børn. Malene og Torben har valgt et typehusfirma til at stå for byggeriet, selvom tanken om den arkitekttegnede drøm har strejfet dem. Men når I nu siger, at I gerne vil sætte jeres præg på det selv, hvorfor så ikke gå hele vejen og få et arkitekttegnet hus? Vi har jo haft et arkitektfirma indover. Ja. 2 faktisk. Ja. For at finde ud af, hvad det kostede det, så vi har været ude i det, men vi vil helst ikke sidde i den der situation. Man hører mange, de bygger deres store drøm, og så står man der og ikke har penge til det i standen, og det havde vi ikke lyst til. Og så har vi også bare haft nogle vennepar, der har brændt nallerne på det. Og det er virkelig trukket tænder ud, og vi kunne se på dem, hvad det har gjort med dem. Men selvom projektets udgangspunkt er et typehus, kan det godt være svært at forestille sig, hvordan det ender med at blive. Jeg har svært ved at visualisere det. Jeg skal se det for mig. Torben har jo selv, for mange år siden, designet sit eget hus med papvægge og det hele. Men det blev simpelthen for dyrt at bygge. Man må også nødt til at kigge på prisen, jo. En af fordelene ved en typehusløsning er, at Malene og Torben har et nogenlunde overblik over, hvad byggeprojekt og haveanlæg kommer til at koste, inden de går i gang. Vi håber på, at vi samlet set kan holde os for lige knap 4 kontor. Det er vi regner med. Projektet er egentlig startet lidt hovedkuls. Malene og Torben har ganske vist arbejdet med byggeplanerne længe, men de havde et hus i forvejen, og det skulle sælges først. Det skrantende boligmarked gjorde, at de ikke kunne føle sig sikre på, hvornår byggeriet af det nye hjem kunne begynde. Men de har været heldige, og pludselig gik det stærkt. Det er gået meget hurtigt i forhold til, hvis man tænker på fra starten af, hvor man siger, nu betaler vi huset til salg. Vi vidste ikke, om der ville gå år eller 2, og der gik lige nøjagtigt 2,5 måneder, så var det solgt. Så vi havde ikke drømt om at skulle sætte et nyt hus i 2012 allerede. Så Malene og Torben har måttet finde midlertidig indkvartering. De har fremlejet et rækkehus i Solrød i byggeperioden, og det ligger komfortabelt tæt på grunden, så det er nemt for dem at følge udviklingen i projektet. Vi følger jo selv processen i det omfang, vi kan, men vi er jo trods alt ikke fagmænd. Og selvom det er et stort og anerkendt typehusfirma, de har hyret til opgaven, så har Malene og Torben alligevel valgt at entrere med en uvildig fagmand ved siden af. Så har vi valgt at tage en byggesagkyndig ind, som ligesom kan følge processen. Og det er, nogen siger, at det er spild af penge, men for os er det et spørgsmål om at få den ro i maven, der ved, at når han er færdig, så hvis der er ligesom et par ekstra øjne på. Og det giver os ro i maven, ikke? Og så er der også nogen, der siger jo, at det er jo først det 3. hus, man bygger selv, at du rammer plet. Så vi mangler 2 gange mere.
Malene og Torben vil bygge deres egen fortolkning af en af Huskompagniets grundmodeller, et vinkelhus med ca. 220 kvadratmeter under tag, inklusive integreret vognport og redskabsrum. I det ene hjørne får Malene og Torben en forældreafdeling med husets første badeværelse i direkte forbindelse med et master bedroom. I badeværelset har de tilladt sig en lille luksus, et badekar, hvor de kan svømme hen efter en lang dag. Soveværelset får en stor skabsvæg i stedet for det walk-in closet, der var en del af den oprindelige tegning, men som Malene og Torben har valgt fra. Fra soveværelset er der adgang til opholdsstuen. Stuens loft får rejsning til kip, og gennem de store hjørnevinduer og en fløjdør kan man nyde udsigten til haven. Et par franske døre leder ind til køkkenalrummet, og her er loftet også rejst til kip. Rummet, der får en stor central kogeø, får lys gennem et stort vindues- og dørparti mod haven og 2 ovenlysvinduer placeret midt i rummet. Familiens måltider vil også blive indtaget her, rundt om det store spisebord. Husets nordøstlige hjørne bliver til værelser til Victoria og Sofia. Værelserne, der er lige store, er bundet sammen af en lille korridor, der også giver adgang til deres eget badeværelse. En komfort, som både døtre og forældre sikkert vil sætte pris på, når pigerne bliver lidt ældre. Husets sidste værelse er et kombineret arbejds- og gæsteværelse. Desuden er der en entré og et bryggers, og fra bryggers kan Malene og Torben gå tørsko til og fra bilerne i vognporten. En lille, men bekvem detalje, når man kommer hjem med indkøbene på en regnvejrsdag. Udvendigt bliver huset opført af mursten i en varm gråbrun nuance med murede gavle og med antracitgrå vinduer og døre. De sorte tagsten gør indtrykket af et elegant og moderne hus komplet. Efter måneder med hektisk planlægning og spændt venten er dagen endelig kommet for Malene og Torben. Jorden bliver brudt til deres nye hus, og projektet er i gang på en meget synlig måde. Det er noget af et tilløbsstykke, og de indledende manøvrer bliver fuldt tæt af en interesseret bygherre. Kontrakten med entreprenøren blev underskrevet allerede i december, men vejrlig og travlhed har betydet, at selve byggeriet har måttet vente i 5 lange måneder, så forventningerne er høje, da gravemaskinerne ruller ind. Men nu går det stærkt, og i løbet af kort tid begynder konturerne af en bygning at tegne sig som render i jorden. Render, der stille og roligt bliver fyldt op af de blokke, der skal udgøre fundamentet. Det er hårdt arbejde, men det er vigtigt, at blokkene lægges præcist. Unøjagtigheder her vil smitte af på resten af processen, så bordet fanger. Der er ikke plads til slinger i valsen. Men håndværkerne er godt hjulpet. Selvom der på gammeldags manér bliver trukket snore, som blokkene lægges efter, så har de også moderne laserteknologi til at støtte sig. Og alle mål bliver efterprøvet og kontrolleret, og laseren bruges også til at sikre, at alt er i vatter. Det er mange blokke, der skal lægges, men arbejdet skrider støt og roligt frem, og efter nogle få dage kan Malene og Torben se husets grundrids tegne sig som grå betonkanter på grunden. Victoria og Sofia er også begejstrede for udviklingen. Lige nu er byggepladsen en stor sandkasse, og der bliver lejet igennem, mens far tager udviklingen i øjesyn. Så bliver der fyldt mere sand på, og det bliver jævnet ud og gjort klar til lægning af gulvisolering. Solide styroporplader, der bliver skåret til og tilpasset, så de slutter tæt omkring afløb og radarkanaler, i det der til sin tid skal blive vægge. Styroporpladerne er ret store, men de vejer ingenting, så de er nemme at håndtere, og de 176 kvadratmeter gulvareal bliver ret hurtigt dækket. Det er derimod finpasningen, der tager tid. De mange detaljer, der skal skæres ud til, men håndværkerne har helt tydeligt prøvet det før, og arbejdet skrider frem, som det skal, mens Torben kigger forbi med kameraet for at dokumentere fremskridtene. Styroporpladerne skal ligge tæt. Hvis der er revner mellem dem, opstår der kuldebroer, og selvom det ikke vil betyde, at husets beboere kommer til at fryse om tæerne, så vil de kunne se det på varmeregningen. Så det er vigtigt, at pladerne passes godt til, også rundt om rør til afløb, og omkring de rør, der skal fungere som radonudluftning op gennem væggen. Men gulvisoleringen er ikke lige tyk alle steder. Midt gennem huset bliver der lavet en kanal, der skal give plads til slanger til gulvvarmen,
og til vand til køkken og badeværelser. Hvilket i øvrigt er næste skridt i processen. Efter gulvisoleringen er på plads, er det tid for rørlæggerne at rykke ind. Det er tidlig morgen, og håndværkerne forbereder dagens arbejde. Men før de for alvor kan gå i gang, er der en vigtig detalje, der skal på plads. Det mest uundværlige stykke værktøj på enhver byggeplads skal stilles op og tunes ind. Og med musik i baggrunden kan dagens arbejde gå i gang. Først handler det om vandslangen, varmt og koldt vand til køkken og badeværelser, og placeringen af slangerne konfereres af med tegningen og måles omhyggeligt op og mærkes af på gulvisoleringen. Samtidig gøres de ventiler klar, der skal fordele det varme vand til gulvvarmen i de enkelte rum. Ventilerne bliver hæftet fast på et par metalkæppe, der bankes ned i isoleringen, og selvom det hele ser lidt intimistisk ud, så er det ikke tilfældigt. Placeringen er nøjagtigt målt ud og meget præcis. Imens mærkes forløbet af vandslangerne op på isoleringen. Tydelige streger viser præcist, hvor slangerne skal løbe, så det er nemt for rørlæggerne at montere dem senere. Det er en stor fordel, når man tænker på, at der skal lægges i alt 350 meter slange til vand alene. Ved samme lejlighed nummereres de forskellige zoner, som gulvvarmen skal bestå af. Slangerne rulles ud, og efter lidt nødvendig tilpasning begynder montagen. I stedet for at binde slangerne til rivnet, skydes de fast med klammer direkte ned i isoleringen. Det går både hurtigt og sparer uden tvivl en del ømme håndværkerryg. Med vandslangerne på plads er det tid til at lægge gulvvarmen. Varmeslangerne bindes heller ikke til rivnet, men skydes også fast direkte i styroporpladen. Det er en kæmpe fordel, når man tænker på, at der skal lægges i alt 800 meter varmeslange for at dække alle husets 176 kvadratmeter. Det går pænt hurtigt, og Torben når kun lige at kigge forbi med kameraet for at forevige dagens arbejde. Med varmeslangerne på plads dækkes kanalen med vandslangerne af flere styroporplader, inden rørlæggerne kan melde færdigt arbejde. Men det er ikke kun inde på fundamentet, der arbejdes. Rundt i kanten arbejdes der på fuld tryk med at montere sandfangsbrønd og grave rør ned til afløb fra taget. Der skal også lægges kabler ind til strøm og fibernet, og der er lidt pres på, for der er bestilt et læs sand til levering senere på dagen. Da det ankommer, er gravearbejdet knap færdigt, men sandet bliver leveret og fordelt rundt langs fundamentets yderside, for at forhindre, at byggepladsen forvandles til en mudderpøl, hvis det skulle sætte i med regnvejr. Men indtil nu har vejrguderne været med projektet. Midten af maj har vist sig fra sin smukkeste side, og så langt har det meste af arbejdet foregået i høj sol. Så er der ingen vej tilbage for rørlæggerne. I dag kommer betonkanonen og dækker det hele til. Vi må håbe, de har fået lagt det hele rigtigt.
Malene og Torben Jeppesen er i fuld gang med at realisere deres store drøm, at bygge et nyt hjem til dem selv og deres 2 døtre. Og kun 17 dage inde i byggeriet står de over for endnu en milepæl. En tidlig morgen i slutningen af maj ruller en stor betonkanon ind på byggepladsen og leverer den første sending af de 46 ton beton, der skal gøre fundamentet færdigt. Vejret er stadig med håndværkerne, morgensolen kaster bløde skygger over byggepladsen, men der er køligt og behageligt arbejdsvejr her først på dagen, så arbejdet med at fordele betonen skrider rask frem. Moderne laserteknik hjælper håndværkerne med at fordele betonen jævnt og sikre, at husets gulv bliver i vatter. Det er vigtigt, for entreprenøren garanterer en meget lav tolerance i afstand mellem gulv og loft i det færdige hus, og den garanti bliver svær at leve op til, hvis gulvet er skævt. Så betonlagets tykkelse og hældning kontrolleres jævnligt, mens arbejdet med at fordele de 3 vognlæs skrider frem. Levering af betonen er i øvrigt lidt af en logistisk manøvre. Hvis der går for lang tid mellem den første betonkanon er tom og den næste når frem, risikerer betonen at hærde lige præcis så meget, at den ikke vil binde ordentligt med den næste leverance. Og selvom beton er flere døgn om at hærde helt, så er det kun et spørgsmål om få timer, før den ikke længere flyder korrekt sammen med den næste levering. Men leveringen klapper. Lastbilerne afløser hinanden som perler på en snor, og håndværkerne får tid til at koncentrere sig om detaljerne indimellem. Overfladerne skal glittes, og kanterne rettes af, og indimellem bliver der også tid til en hyggesnak med bygherrer, der dukker op for at følge udviklingen og for at aflevere en pose morgenbrød. Og med et par spande beton i hullerne til de søjler, der skal bære vognportens tag, er en dags arbejde om. Men der er problemer i horisonten. I løbet af dagen er solen steget højt på himlen, og temperaturen er kravlet på den forkerte side af 25 grader. Jo varmere det er, jo hurtigere hærder betonen, men der er en grænse for, hvor hurtigt den må hærde, hvis den ikke skal slå revner under processen. Og lige nøjagtigt på denne dag er den grænse nået. De følgende dage afslører dybe revner i betondækket, og Malene og Torben tilkalder deres byggesagkyndige, der straks slår alarm. Entreprenør og byggesagkyndige mødes for at finde ud af, hvad der skal ske, og der indhentes ekspertudtalelser fra folk med forstand på jordbundsforhold. Alle er enige om, at der er et problem, men der er ikke helt klarhed over, hvor omfattende det er. Så i ugerne efter går eksperterne i tænkeboks og overvejer forskellige løsningsmuligheder. Men revnerne i gulvet har ikke bremset noget. Projektet fortsætter, som om intet var hent. Vi er i begyndelsen af juni, og på Malene og Torbens byggeplads står der nu adskillige paller gasbeton. Det er materialet til skillerum og til indersiden af væggene, og et sjak på 4 mure går rest til den. I løbet af blot en enkelt dag får de rejst alle ydervægge, inklusive huller til døre og vinduer, og næsten alle ydervægge i redskabsrummet. Det går hurtigt, men det er også taknemmeligt arbejde. Det er begrænset, hvor meget der skal skæres og passes til, og pladerne limes og sømmes sammen. Så når først murbinderne er monteret på pladerne, er det bare om at komme i gang. Og delt op på 2x2 mand, får mursjakket virkelig noget fra hånden. Dag 2 og ydervæggene er rejst. Selvom det kun er den rå gasbetonskal, der er kommet op nu, så får man pludselig rumfornemmelse. Man får indtryk af, hvor stort huset bliver. Og det virker meget større, end da det bare var den rå beton, der lå her. I dag handler det om skillevæggene, og selvom der er mere pillearbejde i det, så går det stadig rask for sig i mursjakket. Forberedelserne til dagens opgave består i at bruge anlæg ned i betondækket, så murene har noget at styre efter, når skillevæggene skal rejses. Det tager selvfølgelig lidt tid, for væggene skal stå præcis der, hvor de er angivet på tegningen, så anlæggene skal naturligvis placeres nøjagtigt. Imens tager andre murer fat på at forberede andre opgaver. For eksempel skal skillevæggen i brugekabinen skæres i 90 graders vinkel, og der skal blandes kæber, så man er klar til at gå på opgaven, når anlæggene er færdige.
Mens der lægges sidste hånd på anlæggene, bliver redskabsrummet gjort færdigt. Og derefter er alt fokus rettet mod de indvendige skillevægge. Og kun en enkelt dags arbejde mere, så er råhuset rejst. Malene har tidligere fortalt, at hun har svært ved at visualisere sit nye hjem. Se det for sig. Så nu da skillevægge og vægge er kommet op, har jeg inviteret hende på en rundtur. Måske det hjælper lidt på opfattelsen. Så er der kommet vægge på. Yep. Det er da sjovt at se det på den måde. Jeg har været forholdt sig til det i hvert fald. Mm. Skal vi gå ind og kigge på det? Lad os gøre det. Man får en helt anderledes rumfornemmelse, når der er kommet væg på. Det så meget småt ud, synes jeg. Inden der kom væg på. Ja. Meget småt. Jeg vil blive lidt bange. Hvad har vi her? Der har vi bryggerset. Ja. Hvor vi skal have fryser ud. Ja. Og så kommer der et højskab derovre. Mm. Og underskab her med vaskemaskine og tørretumbler. Ja. Så har vi køkkenet. Og der kommer skabe og ovn og mikroovn og køleskab herovre. Mm. Underskab derovre. Og så kommer der en koge ind i den. Ja. Og der bliver meget højt til loftet her, gør der ikke? Ja, loftekip. Ja. Så selv du kan være her. Så har vi gæstebadeværelset. Og der skal være skabe her. Og et stort spejl, så pigerne kan smukse sig. Mm. Og gæsterne selvfølgelig. Så døtrene de får helt deres eget badeværelse. Det gør de. Det bliver jo herligt. Det bliver fantastisk. Ingen kø om morgenen. Nej, kun for Torben. Og her? Der har vi lige en børneværelse. Nok Victorias, som jeg kunne forstå. Ja. Hvor hun kan stå og vinke over til sin veninde, der bor lige derovre. Og der bliver også noget indbygget skabe der. Pænt store værelser faktisk. Dejligt. Der har vi så Sofias værelse. Ja. Og der bliver også indbygget skabe. Er de to værelser lige store? Næsten, ja. Ja. Der er meget lidt forskel på dem. Og så har vi stuen. Kan man sige, at det her sådan er voksenafdelingen? Ja, det kan man godt. Det er jo rart at kunne lukke af. Ja. Det har vi i hvert fald erfaret før. Når den ene skal have noget søvn. En stor stue også. Dejlig stor stue. Hjørnesofa. Ja. Og selvfølgelig Torbens fjernsyn. Ja. Og der bliver også meget højt til loftet her. Der bliver også meget højt til loftet, ja. Loftekip. Ja. Og der har vi soveværelset. Ja. Og der skulle sengen stå her. Mm. Og selvfølgelig et fjernsyn her. Ja, det er klart. Ej, for glemt. Og der kommer der skab derhen. Ja. Og det sidste? Det sidste. Der har vi forældrebadeværelset. Ja. Som også bliver børnebadeværelse, fordi der kommer jo badekar. Badekar. Og det er jo mest for pigernes skyld. Er det ikke lidt af en luksus? Fantastisk. Det er et stort projekt at give sig i kast med 2 små børn også. Det klarer vi nok. Hvorfor er I imod til det? Det tror jeg er mest min mand. Han er meget entusiastisk, og han skal have noget at rive i hele tiden. Så var det næste projekt. Vi har altid drømt om at bygge selv. Så skulle det være, nu fik vi muligheden. Og vi har så valgt et stort firma, og folk gør det for os, og vi skal lave meget lidt selv. Så I regner med at komme nogenlunde sovende til det? Nej, det gør vi nok ikke. Det synes jeg ikke, vi har gjort i hvert fald, men jeg synes, det har kørt glat. Også med salg af et andet hus og sådan noget. Heldigvis. Så ingen fortrydelse? Ikke. Ikke endnu. Men Malenes humør og optimisme smitter ikke rigtig af på byggepladsen. En god uge inde i juni er det tid til at rejse spærrene, og det er ikke just godt humør og optimisme, der præger tømmersjakket. Vejret er slået om fra høj solskin til blytung skydække, der truer med regn, og måske er det det, som sætter sit præg på tømmerne. Stemningen er i hvert fald ikke særlig god, og spærreforankringer og de første spærrer kommer op, mens der bridses og bandes i stor stil. Specielt Sjakkes unge lærling må tage imod nogle drøjehug fra sine ældre kolleger.
Det bliver også opfattet som en utidig og irriterende forstyrrelse, da en lastbil ankommer med materialer til pladsen. Men chaufføren har fortjent en bedre modtagelse. Han kommer nemlig med meget af det træ, som tømmerne skal bruge for at kunne lave undertaget. Og ikke mindst, han har den store limtræsbjælke med, som skal ligge over indkørslen til vognporten. Og uden den kan tømmerne ikke blive færdige med spærren. Men det bliver ikke til meget mere den dag. Over frokost sætter regnen ind, og byggeriet går i stå. Næste morgen er solen vendt tilbage, og med den blomstrer humøret gevaldigt op. Limtræsbjælken er blevet bakset på plads i vognporten, og resten af spærrene er på vej op. Der bliver endda plads til at joke lidt med den unge lærling, og den gode stemning sætter også sit præg på tempoet. Det tager ikke lang tid, før de sidste spærrer er på plads. Måske har det også hjulpet på tingen, at der har været weekend indimellem. Men det er ikke alle, der er glade og tilfredse. Der er en ting, der nærer Torben, uanset om det har været weekend eller ej. Jamen, der har været revner i gulvet, som jeg har pointeret for huskommet og for den byggesagkyndige. Og de har haft et møde og har lagt en plan for, hvad det er. De har fundet ud af, at der er revner, som er gennemgående. Det betyder ikke noget for stabiliteten eller for sætningsskader eller noget som helst. For de siger, at jorden har, altså de har sgu ikke så langt ned, før de fik det, de kalder bæredygtig jord. De revner, der er der, det kan give radonudslip i huset, og det er dem, de vil have ordnet. Og det vil de så ordne ved, at de vil hælde noget meget tyndt flydende væske af en eller anden art ud, som skal have det op, og de siger, at det bliver så 3 gange så kraftigt som beton. Og det skulle så sikre, at der ikke kommer radonudslip ind i huset, men at radonudslippen sker de anviste steder derinde. Ikke? Men du har det ikke godt med det? Nej, jeg ved jo, at man reparerer på noget, som ikke er OK, og det bliver aldrig lige så godt, som hvis det var OK, altså var lavet rigtig fra start af. De siger som sagt, at det ikke har nogen betydning eller ting at sige, men jeg ved jo et eller andet sted inderst inde, at det ikke er 100%, måske kun 98%. Og så kan det godt være, at de sidste 2% ikke betyder noget, men jeg ved trods alt, at der er revner nede under gulvet, som er blevet lappet. Og lappeløsninger er aldrig i min verden lige så god som noget, du laver rigtig første gang. Malene og Torben Jeppesen kan begynde at se deres nye hjem til form. Med spærrene rejst er det blevet tid til at montere udluftningssystemet, og de store metalrør er lagt på plads. Lægterne til loftpladerne er også skruet på, og med dem begynder der at indfinde sig en rigtig husfornemmelse. Elektrikeren har også aflagt sit første besøg, og man begynder at ane konturen af et typehus. Men er det nu også et typehus, som Malene og Torben får? Når man siger typehus, forbinder de fleste det med et lukket projekt. En lukket, færdig løsning. Det er ikke tilfældet her. Malene og Torben har faktisk haft stor indflydelse på, hvordan deres nye hjem kommer til at se ud. Jeg står med tegningen her, og ifølge den, så skulle den her væg faktisk ikke have været her. Det skulle have været en overdækket terrasse, men den er nu blevet til en del af stuen. Arbejdet skrider støt og roligt frem på byggepladsen. Tømmerne er begyndt at forberede undertaget, og heldigvis holder den gode stemning sig. Det samme gør det gode vejr, og vejret er ikke kun vigtigt for humøret, det har også stor betydning for tidsplanen. Sætter det ind med regnvejr, kan det lukke byggepladsen ned, og det vil sætte planen under pres. Ganske vist har entreprenøren skrevet under på, at han kan idømmes dagbøder, hvis tidsplanen skrider, men det vil ikke hjælpe Malene og Torben meget. De har nemlig en bagkant på deres fremleje, og den kan ikke forlænges. Heldigvis er vejrguderne stadig med projektet, som er styret af en nærmest militær plan, hvor det ene hold håndværkere afløser det næste. Det minder næsten om samlebåndsarbejde på en fabrik. Der er selvfølgelig nogle åbenlyse fordele ved at køre et byggeri som det her som en slags håndværksmæssig serieproduktion. Tiden. Der er gået knap en måned siden jorden blev brudt, og spærrene er allerede op. Så bygherrer ved, hvad han har at rette sig efter. Men det mister lidt af charmen, fordi der bliver ikke rigtig plads til de gamle traditioner, som for eksempel rejsegilde. Men Malene og Torben har læst på lektierne. De kender traditionen,
og ved, at hvis bygherre springer rejsekildet over, så risikerer han, at håndværkerne hævner sig med en død murer. En død murer kan fx være en tom flaske, der mures ind et sted, hvor den vil fange vinden og med sin hylden fortælle alle, der passerer bygningen, at her var en nærig bygherre. Traditionen byder også, at alle de fag, der har arbejdet på bygningen, inviteres med. Men det tillader moderne byggeri ikke, så i stedet bliver det til en lille hyggelig pause for tømrere, elektrikere og nærmeste familie. De traditionelle taler bliver også skåret væk til fordel for en lille fagsnak med elektrikeren om, hvordan man bedst monterer den store fladskærm. Og det er, hvad der bliver tid til, for tømrerne har travlt med at få gjort undertaget færdigt. Bygningen vil nemlig bedre kunne modstå en gang regnvejr, hvis undertaget er på plads, og selvom man først kan tale om, at bygningen er lukket, når vinduer og døre er sat i, vil et færdigt undertag alene gøre en stor forskel. Så der knokles på med lægter og vindpap i et forsøg på at udnytte det gode vejr, mens tid er. Og det giver god mening at få bygningen lukket i en fart. Det murarbejde, der er lavet indtil nu, er lavet af gasbeton, og gasbeton er porøst. Hvis der kommer regn nu, så suger det vand. Det suger meget vand. Og hvis det sker, kan der gå meget lang tid, inden det indvendige arbejde på bygningen kan gå i gang. Så det er kapløb med tiden, og det ved tømrerne godt. Det gælder om at få mest muligt fra hånden, mens vejret er med den. For hvis de når at blive færdige, mens bygningen er tør, så forbedrer det de næste håndværkers mulighed for at holde deres del af planen ganske betydeligt. Jeg er på vej ud til Malene og Torbens byggeplads, og jeg er lidt spændt på, hvad der venter os i dag. For selvom vi i en lang periode har haft pænt vejr, rent byggemæssigt i hvert fald, så slog det om i går, og vi fik skybrudsvarsel og masser af regn. Så jeg er lidt spændt på, om tømrerne nåede at få lukket bygningen, inden de gik løs. Tømrerne har lavet et fint stykke arbejde, og de nåede at blive færdige, inden det gik galt. Og lige hælene på tømrerne har elektrikeren også haft travlt. Alle de såkaldte grove installationer er på plads, så stikkontakter og lampeudtag er monteret, og der er trukket kabler rundt i hele huset, både til strøm og til fibernet. Og så en dag, hen mod slutningen af juni, står der pludselig døre og vinduer på byggepladsen. De store vindues- og dørpartier mod haven er temmelig tunge, men med hjælp af en lille trolley er det lige nok til, at 2 mand kan tumle dem. Og selvom man er en erfaren tømrer, gælder det alligevel om at holde tungen lige i munden, når der skal bakses hen over Williams sandbund. Vinduerne er lavet af aluminium udvendigt og træ indvendigt. Det betyder, at vedligeholdelsen af dem er minimal, og samtidig bidrager træet på indersiden til, at der bliver en behagelig akustik i rummet.
Selvom det er knoklearbejde, går montagen alligevel relativt hurtigt. Det tager straks længere tid, når der skal lirkes i vatter, for det er pillearbejde, og det skal udføres med sans for detaljen. Men med vinduer og døre på plads er huset nu blevet lukket, og så er det tid at gøre status over forløbet så langt. Så er det gået 2 måneder siden jorden blev brudt, og nu står der næsten et færdigt hus. Hvordan føles det? Det gør, at vi kun nok kan se, hvad det helheden. Indtil nu har det jo kun været papirtegninger, og en fornemmelse af, hvordan vi troede, det kunne læse ud. Men efter der kom vægge på og lofter, der kom på, så kan man fornemme sådan helheden i, hvordan rummet ser ud. Og det bliver kun endnu bedre, når der også kommer gulve og køkkenet kommer ind, for eksempel. Så jeg synes, det er fedt. Og at sige, det er småting, hvor man kan se, hvordan det ser ud rent praktisk, hvor man siger, okay, det var godt, vi valgte det, eller det skulle måske ikke gå anderledes, for eksempel. Det er småting, altså, hvad der på vej. Men tidsplanen er jo skrevet en lille smule. Hvordan føles det? Fordi jeg har jo bagkant på jeres fremleje. Den er ikke skrevet mere, end at tidsplanen stadig forventes at holde. Og det, der er lige pt. Tabt de her 3-4 dage, de bliver hentet i den uge her. Så der er ikke noget, jeg har fået at vide, at det ikke bliver færdigt, eller vi er nødt til at rykke noget. Jeg har snakket om, at hvis det er det går galt, så kan det jo være, at der måske er 1 eller 2 rum færdigt, man siger, så kan vi bare låse tingene ind i det, og så lukke døren, og så bo i en campingvogn eller hjemme hos nogen, og så tage den derfra. Ja, for der er jo en bagkant. Altså, fremlejen stopper. Det stopper, og vi har fået at vide, at 1. september skal der sættes nye vinduer i, så vi kan ikke bare komme og sige, at vi skal lige have en uge eller 14 dage mere. Så vi skal ud 1. september. Rammer i gulvet. Ja. Et vindue, der var placeret forkert. En skråafskæring på en bruskabine. Er det 25.000 spil, eller har det været givet godt ud? Den med vinduet i væggen og bruskabinen, det var noget, jeg selv fandt. Men uanset hvad, om tingene var fundet eller ej, så tror jeg, at jeg er givet godt ud. For jeg tror, der er flere ting, jeg tror, at dem, der bygger et hus, når de hører, at der er en byggesagkyndig på, så siger jeg ikke, at de gør tingene bedre, men så ved de, at de kan lige så godt gøre tingene korrekt først. Og så synes jeg, 25.000 i et samlet budget, der er det nok givet fornuftigt nok ud. I begyndelsen af juli er huset blevet lukket, og dermed har byggeriet nået endnu en milepæl. Men tidsplanen er presset, og tømmerne må tage en weekend til hjælp for at få deres del af arbejdet gjort færdigt. Et tomandsjak går i gang med at lægge tagsten, og de store flader skrider rask frem, men der er mange detaljer, der skal måles op og skæres til, blandt andet langs skotrender og ovenlysvindue. Så da Torben besøger byggepladsen for at besigtige fremskridtene, er det stadig et åbent spørgsmål, om lørdagen og søndagen er nok til at få planen bragt tilbage på sporet. Men weekendarbejdet letter den pressede tidsplan en del, og bygherre lader til at være tilfreds med det, han ser. Og det kan man vel godt forstå. Jo flere tagsten, der kommer op, og jo hurtigere det går, jo mindre er risikoen for, at familien skal tilbringe sensommeren i en campingvogn. Så er det tid for murerne at tage over, og sten efter sten begynder stedet at transformere sig fra en byggeplads til et rigtigt hus. Det går pinefuldt langsomt, for i den her proces skal hver enkelt sten lægges individuelt. Det er slut med den håndværksmæssige serieproduktion. Nu er der kun godt gammeldags håndværk, der tæller, og med kun knap 2 måneder tilbage til huset skal afleveres, ser tidsplanen stadig broget ud. Det bliver en kamp mod tiden, og der mangler endnu meget, både udvendigt og indvendigt. Men murerne er fast besluttet på at tage kampen op, og vejret er med dem, så arbejdet skrider hurtigt frem. Og desuden behøver alt det indvendige arbejde ikke vente på, at murene bliver færdige.
Flisemuren er allerede godt i gang med at lægge gulve i badeværelser og i køkkenalrum. Og det er pænt store klinker, der bliver lagt, så fremskridtet er til at tage at føle på. Her kommer man rigtig langt med en dags arbejde. Men det er også nødvendigt, for der er mange kvadratmeter, der skal lægges. Ikke alene skal der lægges gulv i køkkenalrum og badeværelser, men væggene i begge badeværelser skal også beklædes. Lige hælene på flisemuren kommer snedkerne, der skal montere køkken og skabe. Og nu går det hurtigt, så det er ikke spor for tidligt, at Malene begynder at lægge planer for indretningen. Så du har begyndt at indrette i hovedet? Yes. Du ved lige nøjagtigt, hvordan det kommer til at se ud? Næsten. Men der er nogle ting, jeg gerne lige vil vente med, indtil man flytter helt ind og lige se gulvene og det hele. Men pigernes værelser, de er meget oppe i hovedet. I er klar. Malene og Torben Jeppesen er det meste af sommeren 2012 gået med at bygge et nyt hjem i Solrød til dem selv og deres 2 døtre, Victoria og Sofia. De overtog det færdige hus i september, og nu er jeg på vej ud for at se, hvordan resultatet er blevet, og for at se, hvordan de er faldet til. Deres plan var at bygge et hus, der imødekommer de behov, de har som børnefamilie, at skabe en funktionel og hyggelig ramme om deres hverdag. At det så lykkedes, og lever forventningerne op til resultatet, det er jeg spændt på at se. Hej, godt at se jer. Det ser godt ud. Ja. Hej. Udgangspunktet var et typehus, men typehus er ikke, hvad de har været. I dag er de meget mere, og langt de fleste typehusfirmaer tilbyder individuelle løsninger og stor fleksibilitet med hensyn til indretning og grundplan, og det har Malene og Torben benyttet sig af. I forhold til den oprindelige tegning er der blevet flyttet vægge og lagt til, så de enkelte rum har fået en størrelse og en placering, der imødekommer behovet hos en travl familie på 4. Specielt det store køkkenalrum fungerer godt, nærmest som navet i et hjul. Det er her alle samles, og det er herfra alle aktiviteter udgår. Men selvom Malene og Torben ikke selv har skulle stå for byggeriet, har 2012 alligevel været helt specielt over for dem. Det går stærkt, og det har været, i perioder har det været lidt stressende, fordi der har været mange ting. Og selvom vi har taget et totalt projekt, hvis man kan sige sådan, så har vi jo fulgt det, fordi vi har boet så tæt på, fulgt det dagligt. Og det har jo betydet, at man har været med til at lave nogle små justeringer undervejs. Og det betyder også sikkert, at vi i dag har, vi har ikke nogen ting, som vi ville have gjort om. Det gik pænt hurtigt med at få gjort udendørsarealerne brugbare. Ja, men det var også en prioritet, og så fik vi lov at starte på udendørsarealerne 14 dage før overdraget. Fordi der var de jo færdige udendørsmæssigt, der var det indendørs, de gik og lavede nogle ting. Men det betød jo, at den dag vi overtog huset, der var der allerede blevet lagt fliser og terrasser og indkørsel. Alt var lagt udenfor. Og så i løbet af ganske få uger, så valgte vi så at få lagt rullegræs. Og det var ud fra, at vi gerne ville have, at børnene kunne komme ud og bruge haven udenfor. For det ligger med vind og vejr, altså. Ja. Det er jo rart, men det var noget regntøj på. Og så er der så, når man bor i sådan en nybyggerkvarter, hvor der er så mudret alle vejen, så er det svært at kunne komme nogle tørskoler rundt om huset og forbi en og en. Du sagde på et tidspunkt til mig, Malene, at det her nok mest var din mands projekt. Føler du stadigvæk sådan? Ikke mere nu. Ikke når vi er kommet på plads, så jeg har jo, nu har det været meget sådan indretningsmæssigt, og jeg har jo også været med til alle valgene. Men jeg har så trukket mig lidt tilbage, når det var, at han skulle ned og tjekke, at det blev gjort ordentligt, og så har mit fokus været et andet sted. Men efter vi flyttede ind, så er jeg helt stjert, så er det vores Spectrum-projekt igen. Hvordan ser det ud med økonomien? Jeg kan huske, I talte om 4,2 millioner. Siden vi underskrev for lidt over et år siden, fra den dato af er der ikke dukket nogen ting op. Jo, det passer ikke, det er der. Fordi der var jo tre anslået beløb. Den ene, det var på køkken, og der gik vi betydeligt over. Og så var der en, det var jord, der gik også over, og så var der el. Så jeg siger, økonomien er gået lidt op, men vi har så kunne spare nogle andre steder på nogle udendørsarealer,
så det samlede budget stadig er, som vi havde forventet. Så ingen overskridelser? Nej. Med møblerne på plads virker det indvendige af huset varmt og hyggeligt. Der er en hjemlig atmosfære, og det overrasker mig faktisk lidt. Det høje loft i stuen kunne nemlig godt have været en smule koldt og upersonligt, men rummet virker både behageligt og indbydende. De 2 store hjørnevinduer rammer udsigten ind, så der næsten bliver tale om 2 kæmpe malerier, og det er et stort plus for rummet, ligesom de bredplankede egetræsgulve, der er lagt som skibsdæk. Meget smukt og stemningsfuldt. Når jeg ser på huset udefra, kommer jeg til at tænke minimalistisk. Der er ikke meget overflødig prunk over arkitekturen, og udhæng og træværk er helt fraværende. Men stilen passer til kvarteret, og det var jo også en del af planen. Samtidig med at Malene og Torben ville have et hus, der stort set var vedligeholdelsesfrit. Og det har de fået. Og de fik det til tiden, takket være en punktlig entreprenør, og Malene og Torben har været ovenud tilfreds med hans indsats. De har afleveret på dagen, og der har været en super proces med dem. Og der var undervejs, vi opdagede nogle fejl, nogle ting, som ikke var kommet med. Entreprenørerne havde ikke fået det at vide fra arkitekten af, det, som så gjorde, at de lige skulle lave nogle ting om. Men det var, vi opdagede dem i tiden. Jeg tror i hvert fald, at ham byggelederen har været på huset. Det kan godt være, at han har været lidt irriteret over, at Torben har været her hver dag, men jeg tror faktisk også, at han har været glad for det, fordi at der er nogle ting, der kunne ændres, inden det har været for sent. Og det måske ville kræve mere, fordi at du var hernede hver dag og se på projektet. Nu da I har været igennem processen, har I så fortrudt, at I valgte sygehusløsningen frem for en arkitekttegnet løsning? Nej. Ikke med 2 børn. For os, og 2 børn og nogle travle arbejdstider. Så for 2 børn til at sige, for os har det nok været det rigtige valg. Hvor jo mere arkitektløsning man kunne vælge, jo mere involveret er man i processen. Så nej, det tror jeg faktisk ikke. Det ville da være fedt engang, men jeg tror, det skal en gang, når det bare skal os 2, så laver vi et eller andet. Så tager vi en af de der Torbens små paphuse og bygger. Så det 3. hus, I bygger, det bliver så det arkitekttegnede pensionisthus? Det gør det. Ja, fuld stil. At bygge selv kan være nemt, eller det kan være svært, afhængig af hvilken vej man vælger. Malene og Torben har valgt at tage den nemme vej, den kendte vej. De har valgt et standards typehus. Men standard behøver ikke at være skældsord. Standard behøver vel i virkeligheden bare at betyde, at du kender rammerne på forhånd, pris, kvalitet og tid. Og så betyder standard vel først og fremmest, at konceptet er prøvet, og det har bevist sit værd. Er Malene og Torbens hus så en succes? Ja, målt ud for de parametre er det. Og så er det yderligere lykkedes dem at tilføje så meget personlighed til projektet, at det ikke længere giver mening at tale om et standards typehus. De har fået meget mere end det. De har fået et Malene og Torben og Sofia og Victoria hus. Og så kan man vel ikke forlange det meget bedre.